I dag har vi udviklet lidt på vores koncept, og en af de ting, vi skulle, var at have et online-møde omkring noget ret så spændende, vi desværre ikke kan fortælle mere om lige nu. Men Cooper, han var i hvert fald helt klar på at deltage i mødet. Han fandt dog nogle mere spændende ting at tage sig til, og Amy står som altid klar, hvis man skulle tabe noget mad på gulvet. Efter mødet tog vi en kop kaffe, hvor vi snakkede om de ting, vi holdt møde omkring, og at der opstod lidt skepsis over Louises kaffe. Hvidprikker i din kaffe. Hvorfor er der det? Det er fordi, der er soja der. Ej. Nå, men da vi får styr på det, så får vi kigget i vores kalender, da vi pt. Er ved at finde datoer til en ny workshop, som vi så efterfølgende skulle ud og optage noget content til. Først skulle hun lige luftes en tur i haven, hvorefter vi gik ud på marken, da nogle af optagelserne skulle foregå blandt andre dyr. Da vi var færdige med det, tog vi en tur i skoven, hvor vi fik skudt noget mere videomateriale til vores kommende workshop. Men det var også bare et lille indblik i, hvad vi går og laver, for det at udvikle et koncept tager tid, og for os handler det lige så meget om at nyde processen, såvel som det endelige resultat.